Så hvor meget? Eller, tak. Det lægger jeg ikke herovre. Ja, der er også stort hernede, også. Det er nok ikke til os, jo. Det er jo nok til anden. Så den der er også en telefon hernede. Ja. Og det er det. Er det den, der bor op? Er det med biler, de har gjort det? Nå, I vil lave tricks. Det må du også gøre. Nej, det er egentlig ordentligt. Altså, det vil jeg også gøre. Ja, det bliver næste gang. Ja, er det sådan en kamera, eller hvad? Ja, det er sådan for sjov. Okay, vi vil bare gerne vide. Efter loven. Ja, nok. Jeg synes, vi skal have lidt telefonen i varm. Ja, det er også okay. Ja. Du har tænkt et eller andet sted, så. Ja, det. Ja, goddag. Der er så nogle, der